Ja, så er vi tilbage. Jeg er så Jonas, og jeg er en kanal. Det er Kasper. Hej. Men bedste ven. Det er det gælder, at man signerer med en stemme. Og jeg tager, jeg skal så meget. Jeg er bare kommet på bedt. Når du så for sikker sådan her. Jeg er bare kommet på bedt. På bedtaten. Nej, du kom på stoffer. Nej, jeg er skræt. Jeg er hov. Jeg har to bamser her. Nej. Nu skal jeg da ikke. Stop så for i satan. Og nu taler jeg normalt. Ja. Jeg ved ikke lige, vi kan lave nogle flere videoer og sådan noget, men prøv nu stille handicappet ned, du kommer aldrig med mere. Vi ved ikke, om vi kommer til at lave flere videoer. Eller, nej, det var måske forkert. Vi kommer ikke til at lave videoer i et stykke tid. Måske gør vi alligevel. Han kommer nok til at være med i et par. Og måske kommer min fætter også med i et. Det var sjovt. Ja. Det var så vlog. Jeg ved, hvad det hedder. Men ses.